Hej alle sammen, for noget tid siden, der var jeg, Jan og Thomas en tur til Sverige, og det var vi, fordi at Bergsala, som står for udgivelsen af Nintendo-spil her i Norden, de havde inviteret os til deres jubilæum. Og det var mega fedt, fordi vi fik lov til at se en masse fede Nintendo-ting. De havde nemlig sådan et fedt museum. Det var sådan et åbent event, hvor at de skulle ligesom vise en ny statue frem, fordi de har arbejdet sammen med Nintendo i mange, mange år. Så de havde sådan en Super Mario-statue, de skulle vise frem. Så der var liv og glade dage, og vi fik blandt andet spist nogle lækre muffins fra sådan nogle Nintendo-tema muffins. Så ja, hvis I vil se, hvordan det gik, så se med her, for det var en mega fed tur. Hej, vi er til Nintendo / Bergsala arrangement her i Sverige faktisk, hvor at der er blevet noget, der er unveiled. Ja. Hvad hedder det på dansk? Det er blevet ikke afsløret. Det lyder ligesom om, at de har lavet noget. Det er blevet afsløret. Ja, ja, en afsløring er en kæmpe stor Super Mario statue oven på et rør. Ja. Ud til en motorvej. Så der er cupcakes, der er is, der er alt muligt. Men det har været en meget lang dag i forløbet. Ja. Vi ser meget afsløret ud. Vi var så ude på en rigtig, rigtig lang togtur og sådan noget, før vi kom her til at kunne nyde alle de her cupcakes og så videre. Så se, hvordan det hele skete lige her. Mit hårde arbejde. Hvad spiller du? Mario Kart 7. Hvad spiser du, Thomas? Snyggers. Alt, hvad han kan komme i nærheden af. Svenske. Jeg ved ikke, hvad der står i det her. Jeg har stillet en time og tre kvarter. Nå ja, og jeg kan se check-in på hotellet, der starter kl. 15, så det kan vi ikke gøre. Så er vi i Sverige. Eller vi er faktisk kommet til Kungsbacka. Ja. Så nu skal vi prøve at finde vores hotel. Nu skal vi prøve at finde noget Nintendo, Bergsala, vores telt. Ja, vi har et telt. Og så har vi et telt? Ja. Et hoteltelt. Det er Nintendo. Jan, over til Thomas. Vi står stadig ved Bergsala. Nintendo. Over til Yoshi. Der var Yoshi. Yoshi! På Bergsala! Okay, stop. Det var Yoshi. Jeg har mødt Danke Kang. Han er her. Jeg fangede slet ikke kokos der overhovedet. Kan du ikke lige gøre det igen? Åh! Oh. Ej, Jan. Pikachu ser sådan lidt spøjs ud. Hvad siger du? Jeg siger, Pikachu ser spøjs ud. Han ser som om, han har været på turné med Guns N' Roses i 80'erne. Og lige er væltet ud fra et hotelværelse et eller andet sted. Det er lidt sjovt, så jeg har set det her. Hans ene øre hænger. Det er, han er millimeter fra en overdosis, tror jeg. Han er lige ved at flatline. Jeg skal lige have mere op her. Det er fuldstændig færdigt. Jeg ved ikke, om det her kommer til at ske, så jeg kan ikke lade mere. Jeg vil gerne have et billede med Pikachu, fordi det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde har set den her. Den ser færdig ud. På den gode måde. Ja, på den gode måde. Lige meget hvad, om jeg så får et billede, så kan jeg stadig til dækbilleder af det. Se. Den er helt så wonky og stor og underlig. Og nu bevæger den sig. Han bevæger sig. Ja. Han bevæger sig lige før. Jeg kan se, han går nu. Ja, det er så forfærdeligt. Er det nu, Thomas? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er for sent. Jeg vil arbejde på det. Vi er klar til at spise cupcakes. Film cupcakes. Vi har fået cupcakes, der er Mario ting på. Den ene er glutenfri, gæt vis. Det er kage med billeder. Nej, men det er kage med billeder. Det er billeder med kage. Ja. Så ja, det er fint. Vi har ikke smagt dem endnu, så vi får lige en smagsprøve med. Eller vi smager dem helt, ikke? Men vi anmelder dem om lidt. Vi laver en cupcake, anmelder madvideo. Velkommen til cupcake anmelder video. Med Mario, Thomas og Jan. Nej. Vi spiser dem nu. Det er godt. Det er vanilje, dejm, og så lemon.
dejen. Men min er chokolade. Jeg kan ikke spise den, fordi jeg holder Jørgens cupcake. Okay, så er det, du hoveder ham. Nej. Nu tager Jan holder fat. Godt. Nu prøver vi den her. Det er, du kan se, det er en mørk bund. Ja, den er her nu. Skal vi have? Hvis vi har fået alle klip med fra nu, så er det to gange, hvor jeg spiser. Det smager virkelig godt, det her. Nu har vi lige vendt os om, så vi har Nintendos hovedkvarter her i Sverige i ryggen. Og det er faktisk Jørgen, der står bag ved kameraet. Jeg ved ikke, om han kan. Yes. Jørgen, han er bag kameraet i dag, og det er dejligt. Det er der, han er også den grimmeste af os, så det er fint nok, at han står der. Det er jo forfærdeligt, det er. Han, hvad hedder det? Herinde, der har de et Nintendo Museum herinde, som jeg tænkte, vi kunne gå ind og kigge på, hvor man kan se. Der står nogle virkelig fede ting. Lige fra start til nu. Det helt nyeste Nintendo overhovedet, som jeg synes er særlig interessant. Vi har set den nye, vi har set den nye lille kompakte NES. Ja. Så den får jeg også nogle billeder af, men ja, kig med her. Kom. Vi skal lige forbi Mario, Thomas. Kom her. Nu er vi kommet indenfor. Og det er her, at der er det er herinde, de sidder faktisk her på første sal på deres kontor. Og så hernede har de museum, og så har de Mario Kart. Kæmpe storskærms Mario Kart lige herover. Og Pikachu igen. Og Pikachu. Jeg elsker Pikachu. No. Thomas han er helt oppe at køre over den der... Det er noget sjovt, det er. Sådan lidt halvsmadret Pikachu. Ja. Vil du tage den her, så går vi over og kigger på noget Mario Kart. Ja, selvfølgelig. Du gør det. Tak. Nå, skal vi bare begynde? Det kan vi jo bare. Bare lige så skal jeg helt herover, hvis det er. Kom, Jørgen. Er du med? Optager du stadig? Kom, Jørgen. Okay, nu tager vi lige og snor os rundt om her. Chups. For det første har vi sådan en rimelig cool Samus. Vi har en Jan, der også lige forbi her. Rimelig cool Samus-figur. Der er faktisk rigtig mange af dem her over det hele. Så har vi noget for... Wow, det har jeg slet ikke set. Her er det her. Det er Jørgens... Har du ikke set det? Ja, nej, Jørgen. Prøv at lege med. Ja, jeg havde heller ikke set den der. Nej, der har vi... hvad er det for noget, Jørgen? Nu kan du lige komme det med. Det er The Master Sword fra stort set alle Zelda-spil. Mm. Som er ligesom the Blade of Evil's Bane. Skal du have sådan en derhjemme? Ikke i den størrelse, tror jeg. Så her har vi faktisk nogle af de allerældste sådan Nintendo-ting, som er de her Game & Watch. Vi stod lige da vi ankom, der stod vi alle sammen og savlede over dem, fordi vi har alle sammen haft nogle af dem her. Jan har haft nogle af dem her, jeg har haft nogle af dem. Og det er sådan det gamle sort-hvidt... jeg tror faktisk, det er det, de fleste vil kalde for bip-bip-spil. Dem, der spiller nogle af de nyere Smash Bros, de vil nok kende ham her, den her helt flade, sorte figur. Hvor er han? Jeg kunne ikke finde den før, som er ham der Mr. Game & Watch, og det er en af dem, der har været med. Ja, man kan se ham... Nej, for... Jo, der! Du kan se ham her, på den her Game & Watch. Ikke den. Den til den der. Den til venstre. Yes, der kan jeg se ham. Som er sådan en, der både også hældte olie ud af vinduer og alt muligt løg. Forresten er det varmt i dag, derfor er vi svedige. Her har vi den nye... Lille NES. Den nye gamle. Yes, vi havde faktisk en, der var stod med den udenfor lige før, så vi faktisk kunne se på den. En lille observation, var kablet ikke vildt kort på controlleren? Jo, det kan du også se på den der. Ja, det var sådan underligt kort. Ja, du kan se det på den der, at den er sådan lidt kort. Jeg troede egentlig, at den var trådløs, men det kan godt være, den ikke er det. Men man kan sige, at den der er måske også nem at flytte tæt på. Men det er da også stadig upraktisk. Nej, men jeg synes, at det er sjovt at have set den, og det er sjovt, fordi man kan sammenligne. Den står lige her. Og så står den originale lige ved siden af, så det er sådan ret sjovt at se størrelsesforskellen. Men det her, det er bare en guldgruppe af gamle ting. Jeg tror, vi alle sammen har lyst til at have alle tingene herovre. Der er også nogle mere sådan seriøse samlerstatuer. Altså bare store statuer. Meget af det er uåbnet. Jeg synes, det er lidt ærgerligt. De har også Super Famicom, men Famicom-maskinen, som var det, den hed i Japan. Ja. Hvilket egentlig er ret smart, det der med, at man kan lægge controllerne der, så ved man altid, hvor de er henne. Kan jeg vide om sådan noget der, at smitter af på NX nu, der kommer? Det kunne være smart. Ja, det kunne være smart. Det ser lidt kiks ud. Jeg synes, der er noget, jeg faktisk slår mig, eller noget, vi talte om før også, det er, at mange af de her ting, desværre, de er sådan lidt ramt af lyset, kan man sige, så de er sådan lidt blege i det. Og sådan noget, men det har jo selvfølgelig også sin charme. Jeg ved ikke, nogen af jer havde en Super Nintendo? Jeg havde en ven, der havde en Super Nintendo, men jeg kender det fleste af de ting. Superskåbet
Og det der spil, jeg har det der spil, der hedder Superscope 6, men jeg har ikke scopet, så det skal jeg have fat i. Så du kan ikke superscope med scopet? Nej, det, jeg kan huske din børnefødselsdag, der gav vi den gas, og så var der konkurrence i superscope. Det var nice. Og jeg tror det var sådan en eller anden sådan trist historie med, og så gik det i stykker. Men det er bare sådan, det er virkelig, der er virkelig mange gode ting. Der er noget, du kan fortælle om her, Jørgen, fordi det var noget af det første, som du slog ned på. Det har vi Conker's Bad Fur Day. Conker's Bad Fur Day er en kult klassiker til Nintendo 64. Det udkom meget sent i maskinens levetid, og er et meget, meget ikke et traditionelt platformspil, fordi der er mega meget bandeord og alt noget. Det er 18 års plus spil. Ja, noget nazi. Ja, og det er umuligt at få fat på det. Ja. Det er nok sådan flere tusind kroner værd, det der i den condition. Ja. Og så er det THQ, som ikke eksisterer mere. Ja, eller på en måde. Det er sådan en side, det kan vende tilbage på en anden måde. Altså, der er som vi kan snakke om alt det her. Jeg synes lige, vi skal have nogle highlights. Jeg synes, den der controller, Resident Evil 4-controlleren, er mega fed. Jeg har også set den, dengang den kom. Der er mange af de her ting, hvor man så dem måske, da de udkom, og så købte den, og nu vil man så gerne have købt den. I må lige sige til, om der er andet, vi slår ned på, ellers så vil jeg lige... Det her monstrum, der står hernede, som jeg egentlig ikke ved, hvorfor at de har... Altså, det er en controller, der tager til en eller anden form for Panasonic DVD-gameplayer. Det er fordi, GameCube'en udkom ikke med en DVD-afspiller, og det gjorde PlayStation 2, og det var derfor, den blev så stor. Så de lavede et samarbejde med Panasonic om at lave den her maskine, som i dag er ret mange penge værd. Ja, det er en GameCube. Det er en GameCube, som så også spiller DVD. Den har jeg aldrig set før. Du har aldrig set den? Nej. Her har vi så Jørgens våde drøm, som er alle Amiiboerne. Du har vel næsten alle Amiiboerne, har du ikke? Svaret er, men der er virkelig mange Amiiboer her, og selvfølgelig har de næsten dem alle sammen. Det var så på Jørgen, der spurgte ham om det før, at det ikke var helt alle. Der har vi forresten Game & Watch dernede, som er en af de få, som jeg faktisk gider at købe. Jeg har aldrig samlet dem her, men... Det ville være den eneste Amiibo overhovedet, jeg ville give dig at have. Fordi jeg samler ikke rigtig sådan, men jeg har sådan en soft spot for Mr. Game & Watch. Men det er også det, jeg godt kan lide ved Amiibo, det er, at de har udgivet så mange, så man kan godt finde dem, der betyder et eller andet for en. Også det, at de har den der Nintendo-robot, som var over en af de andre monster, som man kunne... som var sådan periferal til en af dem, til en af konsollerne. Ja, den hedder Rob. De har en Famicom og en normal. Altså, eller ikke normal. Og så har de selvfølgelig de hæklede Yoshi'er, som jeg er stor fan af. Jeg synes virkelig, de er cool. Prøv lige at se størrelsesforskellen på de små og store. Det giver jo så nogen spurgt om og sådan en anden gang med. Og så virkelig det fine. Men jeg vil faktisk gerne lige over og se på noget Wii U herover, fordi Wii U, som for resten er en af de nok sådan vores favoritkonsoller, som mange spørger om, det er det værd, det synes vi. Men jeg overvejede i sin tid med Bayonetta, fordi Bayonetta 1 og 2 er nogle af de fedeste actionspil. Der overvejede jeg at købe Collector's Edition, men jeg tænkte bare, det er bare Collector's Edition. Og nu ser jeg den for første gang i virkeligheden, og den ser vildt fed ud. Så jeg skal prøve at gå hjem og så se, om jeg stadig kan fatte ind. Den er sikkert latterligt dyr, hvis man overhovedet kan få. Du har selvfølgelig tjekket. Jeg har lige fået øje på noget. Kan I huske for mange år siden, da Zelda udkom, hvad er det, 2 år siden eller sådan noget, og vi havde fået sådan en special pressekit, at der ligger... Jørgen har det her. så det er faktisk en af... Det er ikke vores det her, men det er en af dem. Det var da vi lavede fashion shoot. Ja. Og så kommer vi først over til de mere obskure ting, som er over den her Pikachu-maske, og det er bare, hvad hedder det, Nintendo 64-konsol, den havde min lillebror. Wow! Den er penge værd. Ja, men han har det ikke mere, fordi at han havde en kammerat, som ikke havde så mange penge, og måske var sådan, havde det sådan lidt shitty, og så min lillebror gav den der konsol til sin kammerat. Og nu er han stinkende rig, ham kammeraten, fordi han solgte den, og... Den er også penge værd. Den kunne man kun få i New York, i et eller andet Pokémon Center, i New York Nintendo Shop. Den er penge værd. Mm. Og så skal vi hen og se på nogle af de rigtig, rigtig dyre sådan, samlerting herovre, som jeg tror, Jørgen måske godt kunne misunde en lille smule, som er de her meget dyre samlerting. Hvor er det her fra, Jørgen? Den jeg peger på her? Den er fra Twilight Princess. Det er Link, der rider på hesten Epona. Mm. Og den er siden? Det er Link, der er blevet lavet om til Ulven, det er også fra Twilight Princess. Og så er det Midna, som er en af de absolut fedeste Zelda-figurer, som rider bagpå. Jeg kan virkelig godt lide det ur, der står hernede også. Jeg synes bare, det er sådan nogle rigtig, rigtig fine samleting, der er her. Og Majora's Mask og alle de her ting. Ja, den er ret. Wow, den er fancy, den der. Nå, og så har vi sådan noget af mit favorit, der er her. Det er sådan nogle meget, jeg tror, de er vildt gamle, de her ting. Meget, meget gamle Mario. Forskellige udgaver af Mario, som ser
lad os kalde dem bizarre. Gamle. Men det er fandme fedt. Altså, eller det er virkelig fedt, det her. Jeg synes, der er rigtig mange ting, man har lyst til at hapse. Jeg har en plakat af Super Mario 3, fordi det ser bare nice. Det er bare et fedt cover. Det er virkelig en fed samling, der. Den der er faktisk også mange penge værd. Det spiller jeg noget, hvis I har... Jeg synes, du peger bare. Hvis I har Four Swords Adventures til GameCube, det er kassen værd. Du skulle have 4 Game Boy Advance for at spille det med venner. Jesus. Og det var... Det har ikke solgt så meget, men det skulle være vildt sjovt. Men ja, kassen værd, hvis du har den. Nå, men i hvert fald i det hele taget en virkelig, virkelig vild samling. De har også ja, en pinballmaskine, og så er der noget Mario Kart herovre. Det er bare fedt, at de kalder det museum, hvilket jeg synes lyder det tamt i starten. Men det er, altså vi går og er sådan helt altså, fordybet i det her. Det er mega fedt. Så jeg ser, hvad der ellers er. Jeg må nok tilså, jeg er sådan lidt misundelig på dem her, der sidder og spiller 4-player Mario. Hvor det er sådan set et stort billede, men der har Vaxala her har været skarp nok til at sætte op på 4 skærme. Det ser virkelig fedt ud. Og så sidder folk, der sidder i go-karts nede på gulvet. Det er virkelig, virkelig blære der. Det var sjovt, fordi vi sad faktisk og spillede Mario Kart det meste af vejen herover. Togturen tager omkring 4 timer og kvarter. Og det var sjovt. Jeg var sådan, i starten der var jeg sådan lidt, jeg gider ikke spille noget lige nu. Jeg tror, vi endte med at spille 3 eller 4 gange. Så ja. Og Jørgen han vandt alle gangene, gjorde han ikke? Nej, jeg vandt den sidste. Ja. Jeg kom på sidste pladsen alle sammen. Nej, du gjorde ikke. Jeg ved ikke. Nej, jeg kom på sidste pladsen en gang også. Ja, men altså i total. No, nej. Det er fordi han dårlig bil. Og det har jeg sagt, og nu gider jeg ikke. Ja, men det jo, okay. Det er fint, det er okay, men det er virkelig virkelig sjovt spil, så ja, det er jo tidsløst sådan set. Tusind tak fordi I så med. Det var en mega fed tur til Sverige, og vi havde det mega sjovt. Det eneste, vi var lidt ked af, det var, at vi ikke lige fik prikket til Nintendos præsident her i Europa, og lige fik spurgt ham lidt ind til Nintendo NX, men det må blive næste gang, hvis vi får lov til at gøre det. Så ja, tusind tak, fordi I så med. Husk at efterlade videoen et like, og så have en dejlig dag. Vi ses. Må jeg prøve og så optage? Har du tændt mikken? Den er tændt. Okay. Tror jeg. Men I kan godt få den tilbage, hvis det er. I kan godt få den tilbage. Nå, nu vil jeg lige prøve at fange noget her. Jørgen. Jeg håber, jeg vinder noget godt. I forhold til... Skal jeg prøve at hive op, eller... Jeg tror måske... Oh, jeg tror, der er noget nu. Jeg har vundet en pose! Hurra! Tak. Nej, det er fint nok. Eller vil du have den, Jørgen? Vil du tage den? Så tager vi den som souvenir. Hvad er det? Det er en Zelda-pose. Det er sådan, så tager vi en souvenir. Okay. Godt. Mange tak. Var det okay? Ja. Du fik... Det var jo vildt underligt. Vi viste den. Jeg har været så dygtig. Det er, fordi jeg har nogle vilde fiskeskills. Så har jeg vundet en Zelda Majora's Mask 3D-pose. Wow, det er ret vildt. Så jeg er meget tilfreds. Jeg har i hvert fald fået et eller andet ud af det. Udover det forfærdelige selskab. What? Nå, jeg skal have lavet den der. Ja. Prøv lige at gøre det igen. Skal jeg gøre det? Ja, og så peger over. Og så. Ja. Via mine ret vilde fiskeskiller, så har jeg faktisk vundet en Zelda Majora's Mask 3D i lille pose her. Så jeg mindst har fået et eller andet med for det arrangement ud over det absolut forfærdelige selskab. Ikke, Jan? Du deler det. Det er du også, Jørgen. Sejt.